Her på Agritechnica standen i Hannover 2019, der kan man sige, ud over vores fine traktor, vi har her på standen, så har vi et område herover, som er vores smart farming område. Og det vi gerne vil vise, det er egentlig den, hvad skal man sige, rejse, der har været siden at vi lancerede vores smart touch skærm, som vi kan se herovre bagved. Det er den, jeg har lige nøjagtigt her. Og der er sket rigtig, rigtig meget. I dag, der kører vi vores Valtra Guide, altså vores GPS-styring, har vi inde i skærmen. Vi kan have vores ISOBOS herinde i skærmen. Man kan også have det på en ekstern terminal. Vi kan have vores bakkamera, og alle vores indstillinger har vi herinde i skærmen. Udover det, så er der blevet lanceret det, der hedder Smart Glass, og det vil så sige et informationsdisplay, vi har her henne på forruden. Den information, vi har herhenne, den er primær, når vi har noget arbejdsopgaver, som bare er fremadrettet, hvor vi kræver fuld fokus fremad. Og det kunne blandt andet være ved frontlæsarbejde, hvor vi har behov for vinkling på skovlen. Det kunne også være, hvor mange kilo har vi i vores skovl, hvis vi skal læse en fuldfodervogn blandt andet. Så kommer man forbi standen her, så er man velkommen til at komme ind og høre om smart farming. Og så skal man nok lige have et par solbriller på, fordi at, der er mere, end I lige regner med. Så på med glassene. Vi ses. Jeg hedder Jimmy Ravnborg og er Area Sales Manager for Danmark. Og her har vi en N4-serie, som der er kommet nogle opdateringer på. Vi har blandt andet fået Stage 5 motor på den. Der er kommet nogle nye emissionskrav, så vores Stage 5 motor den kommer med både katalysator og partikelfilter nu, for at komme de her, opfylde de her krav, der er. Derudover har Stage 5 motoren fået en anden opdatering. Vi har fået luftaffjedret foraksel på dem her, ligesom vi har haft på vores T4-serie i mange år. Og den er ligeglad med, hvilken vejrforhold den arbejder under, om det er koldt eller varmt, så har den samme komfort.